5, 4, 3, 2, 1. I dag er jeg sammen med bandet We Go Vertigo. Dem har jeg arbejdet sammen med en gang før, hvilket var super, super spændende. Og de var klar på den værste. Så da de ringede og sagde, at de skulle have skudt nogle nye billeder til noget covers, så sagde jeg, at jeg er 100% klar. Lad os få et møde. Det er det, vi skal have dig. Ideen opstår helt tæt på en café nede i Aarhus, hvor vi sidder og snakker om, hvordan skubber vi grænsen længere, end vi gjorde sidst. Så snakker vi om, at vi skulle lave en billedserie, der matchede også deres navn, We Go Vertigo. Og hvordan laver vi et billede, som rent faktisk relaterer til vores musik og viser, hvem vi er. Så er det også et fedt billede til banner på jeres Facebook. Ja, fedt. Det kommer til at holde 100. Nice. Der har vi svaret! Jeg elsker at se en masse gode Hollywood-film. Der er tit, de smider folk ud fra høje bygninger, og jeg tænkte, det kunne være ret godt visuelt at lave til et pladecover, og det ville være noget, der ville få opmærksomhed. Morten kom straks på ideen om, at vi skulle rigtig højt op, og det skulle være grænseoverskridende. Så efter en øl eller to, så besluttede vi, at vi skulle derud og hænge fra Aros' tag. Og jeg var bare jublende lykkelig over, at det var Aros, da jeg synes, det er det bedste sted og det smukkeste sted i hele Aarhus, og den flotteste udsigt. Så jeg var taknemmelig over, at det hele gik op i en højere enhed, og vi fik lov til at gøre det. Folk kommer til at kigge rigtig meget. Det er lidt sjovt. Jeg vidste, at der skulle være fire mand på billedet, så jeg havde inde i hovedet allerede på forhånd fundet ud af, hvem der skulle være forrest, hvem der skulle være i midten, og hvem der skulle være ude, og hvem der skulle hænge ud. Vi kører en sidste gang med det her. Så skifter vi position. Vil du med ud? Ja, det kan godt. At hænge ud fra Aros' tag, det er en sjov følelse. Den er grænseoverskridende, men samtidig også, man føler sig utrolig sikker, når man er der. Når man så kigger ned så op, der man lige pludselig, hvor små folk er, og hvad det rent faktisk er, man laver. Og det kan godt få pulsen til at stige nogle slag. Der begyndte jeg at lægge mærke til, hvor langt ned der var. Det er dejligt. Kontakten med Morten er helt taget etableret for mange år siden. Jeg mødte ham ved et tilfælde for 4 år siden, hvor vi snakkede om, at han skulle tage billeder til os dengang. Og det har så udviklet sig til et godt venskab, og dermed også selvfølgelig fortsat arbejde med ham. Og så er Morten altid bare en garanti for tossede shoots, så derfor så tænkte vi, hvem andre end Morten? We Go Vertigo er jo sikker på at blive et kæmpe stort hit, både i Danmark og internationalt. Og så kan vi godt lige få barrieren op, også visuelt. Og derfor tænker jeg så, nu går vi hele vejen til det her cover. I står også perfekt. I ser det kvadratisk her, så kommer jeres logo og alt det her op. Vi skal jo lave en billedserie mere, og der er jo kun én vej, og det er, at det skal være mere ekstremt, det skal være vildere, og vi skal gøre opmærksom på det her fantastiske band. We Go Vertigo er på vej frem. Vi er færdige. That's a wrap. Woo!